gider ikke. Jeg kan ikke lide det. Jeg synes, da jeg kom her til sidst, altså jeg var lige ved at skrive en gris, fordi jeg vidste jo, han var der. Det var han jo også i den sidste, hvis Kom nu på! Dolph, hvem er den fjerde derhen? Hva? Og det er Mikkel. Mikkel, yeah. Han styrer den ved sin gravity gun. Og jeg flyver indenfor. Ind i kapporten. Hvad satan er det, der holder herovre? Ja, jeg mangler et ben. Jeg gider ikke, jeg kan ikke lide det. Jeg synes, da jeg kom her til sidst, altså jeg var lige ved at skrive en grøn gris, fordi jeg vidste jo, han var der. Det var han jo også i den sidste mission. Det hører mig, jeg har ret.